Jesper, kan du forstå, hvad Ståle Solbakken siger? Nej, men nu vil jeg lige sige, den der sang, ikke? Det er jo Brøndby-fans, der synger den hver gang til mig. Så fuck dem, fordi det er os, der står med pokalen nu, mand! Tillykke, drenge! Tillykke ikke kun med pokalen, men med dobbelt til FC København. Har I flere kommentarer? Det har I sikkert løbet af aftenen og dagen. Sanka! Vi har bige! Tillykke! Der er en, der har bedt om ordet, og det er manden bag det her hold, manden bag de her 23 drenge, manden, der er grunden til, at de kunne folde sig ud og vinde på et mesterskab og pokal i år, nemlig cheftræner Ståle Solbakken. Hvor er du, Ståle? Jeg får lige at vide, udover at der på Facebook er en ny gruppe, der hedder Undertekster til Ståle. Hvordan har du det med, at der er mange, der siger, at de ikke kan forstå, hvad du siger? Det er lidt, det der med. Hvad sagde du?